Nicolaj Wael, det var ikke den kønneste 3-2-sejr, vi hentede hernede imod Tauborg på Fyn, men den var godt nok vigtig. Hvordan var stemningen i omklædningsrummet her lige efter kampen? Jamen, den var selvfølgelig rigtig god, fordi vi var også godt klar over, at det kunne være allerede ligesom fornemme lidt i opvarmningen også, at vi har været igennem et rigtig hårdt program, og specielt kampen mod Skive her, ikke? Var jo meget euforisk for os alle sammen. Det er en kamp, man ikke havde regnet med, at man skulle vinde, og der præsterer vi jo rigtig, rigtig godt. Men jeg var også tydeligt at se, at vi har brugt rigtig mange kræfter i den kamp. Og det kunne man allerede tage med ind i opvarmning. Vi virker sgu både lidt fysisk trætte, men også sådan lidt mentalt trætte. Det er der egentlig en forståelse for mig. Jeg ved godt, hvordan mekanismerne engang imellem er. Men omvendt, der skal altså spilles en fodboldkamp, og så skal man kunne se sig ud over de ting. Og heldigvis så får vi jo en drømmestart med et relativt hurtigt mål, ikke? Og det var i hvert fald med til, at vi lige kunne komme lidt op til overfladen i hvert fald. Ja, i begge halvleje kommer vi rigtig godt ud og får scoret et tidligt mål, noget der ikke ligefrem har kendetegnet os i sæsonstarten her. Hvad er der sket ved den ændring? Nej, der er jo ikke sket andet end, at vi selvfølgelig hele tiden lærer vores fejl, ikke? Og vi hele tiden gør os nogle forårsregler for, at vi vil gerne indlede kampene sådan rimelig relativt sikkert, ikke? Lidt kompakt i kæden, ikke? Og jeg sagde også til spillet en dag, at vi er på udebane, det er Tarp, der er hjemme, og vi må prøve at se, hvad de rigtig gerne vil. Jeg synes nu ikke, at de ville egentlig ret meget, og den vej igennem, så får vi egentlig også sådan en okay kontrol over tingene. Jeg synes jo så stadigvæk også, som jeg sagde før, at vi virkede trætte, og vi havde til tider lidt for stor fejlprocent i vores boldomgang også. Men omvendt, vi havde masser af mål i dag, som der har et par vigtige redninger. Og det er måske det her med, at når et hold arbejder tilpas hårdt for det, og når et hold også står sammen og hele tiden er meget målrettet i forhold til vores udvikling, så får man også tippet tingene over på sin halvdel, og det gjorde vi igen i dag. Vi kommer rigtig godt ud til anden halvdel og får lavet fantastisk mål af Sandal, og så har man jo sådan en tro på, at der er ro på tingene. Men vi må også erkende, at vi dør lidt på nogle positioner og kommer lidt under pres. De risikerer noget mere, de satser noget mere, og det gør også lige pludselig tilbage i kampen igen. Ja, vi får en 2-0, så får de 2-2 på få minutter. Hvor stor mental styrke er det så, at vi alligevel kan hive en 3-2 sejr hernede? Jamen, den er enormt stor, og det viser jo også den tro, der er ved at indfinde sig tilbage i holdet igen nu. Også kontinuiteten i, også, at vi stiller med det samme hold i dag. Kontinuiteten i, at de spillere, som der generelt bare er i truppen, er de samme, som der også var med sidste gang også. Ikke? Og det gør jo, at der kommer lidt mere base ind i præstationerne også. Og jeg var sgu ikke i tvivl om, vi nok skulle skabe chancerne til også at kunne score. Og man kan sige lidt, at det så kommer lidt efter en lidt uheldig situation for deres mål, men det ændrer jo ikke på, at vi får lavet mål, og så synes jeg, der kommer lidt ro på igen. De har så også skud på stolpen, som der kan ændre det, ikke? Men altså, som sagt, vi har fået held over på vores side nu, og det skal spillerne have al den ro for. Tak.